Roslev med 6 vejbaner, og på landvejen ved Padborg og så og sted. Og så blev flyttet med kontrolteams ved de mindre grænseovergange Bilkjær, Sofiebæk og Bøgehus. Og har du lyst til at diskutere det her med andre og give mening til kan, så kan du gøre det på vores hjemmeside dr.dk/d4. Jeg hedder Nette Jonsen, og må ikke jeg skulle sætte mere musik på? Det bliver svært. Jeg er klar til her med Are You Leaving 3 minutter over 8. Possiamo cosa che spiegano questo. Jeg laver noget kunst, det er meget sjovt. Ja. Vi kommer jo på. Og først har det split.